Er du klar? Måske. Gør dig klar til nye dimensioner. Mere magi. Flere fester. Så hop i nogle flotte cowboybukser og ryst op i vores egen dimension. Ved at spørge dig selv. Hvad er din yndlingsfarve? Pink! Jeg vil bare ikke bidrage til kønsstereotyper. Star vs. Mørkets kræfter på Disney XD. Elsker du DuckTales? Helt utroligt! Lad os lære Joachim von Anna kende. En fornøjelse som altid. Han går med gamasher, som beskytter hans fødder. Og stokken hjælper ham ikke kun med at gå. Joachim von Anna er altid klar med en rap kommentar. Og milde marmor. Han har været cowboy, arbejdet på både og pudset sko i Glasgow i Skotland. Han har levet et langt liv. Jeg er ikke forældet. Jeg er en nutidsand. Og stadig masser af eventyr i sig. Jeg tager ungerne med på en lille udflugt. Se mere DuckTales på Disney XD.